Se hvor let det er at oprette en profil på Aviti Lending. Tænd din lyd og lyt med, mens vi viser dig, hvordan du opretter din profil. Besøg www.aviti-lending.com. Tryk derefter på tilmeld. Vælg hvilken type profil du vil oprette. Låner eller udlåner. Udfyld alle felterne og få en sms-kode. Indtast din sms-kode og tryk på validere. Efter du har indtastet din sms-kode, starter du på din dashboard, der giver dig en oversigt over din profil. I det røde felt ser du de informationer, du mangler at uploade, før din profil er klar til brug. For at færdiggøre din profil, skal du gennem disse 4 steps. Start med at udfylde alle de tomme felter. Kopier din Facebook-profil-link ind i dette felt. Til sidst skal du trykke på næste for at komme videre. På denne side skal du tilføje den bank, du ønsker, at din udlåner skal sende pengene til. Indtast dine bankoplysninger. Husk IBAN og BIC, hvis din udlåner vil sende penge fra udlandet. Du finder IBAN og BIC under kontooplysninger i din netbank. Hvis du ikke ønsker at tilføje en bank, har du også muligheden for at tilføje en online tegnebog som for eksempel Revolut, Bitcoin Wallet eller noget helt andet. Tryk på næste for at komme videre. På denne side skal du uploade sygesikring og kan vælge mellem pas eller kørekortnummer som billede i den. Husk at uploade bevis for det, du skriver ind i felterne. Når du har uploadet det, du kan, skal du sende det ind til manuel godkendelse ved vores fantastiske supportmedarbejder. Det kan tage fra 3 til 24 timer, før din profil er godkendt. Eller alt efter hvor travlt der er, netop disse dage. Hvis du ikke kan vente så lang tid, kan du altid sende os en besked gennem vores live chat på hjemmesiden. Husk at oplyse dit brugernavn og e-mailadresse, så det er lettere at finde din profil.